Vi har hygget os voldsomt meget på USA's vestkyst. Og en af de ting, vi skal tage op i dagens program, er en ret sjov eller besynderlig ting. Og jeg tror, jeg vil kalde den her ting for en styrmand. Inden turen igen er der går østover mod Las Vegas og Grand Canyon. Erik! Er det fint her? Ja, hej Kalifornien. Ah, nu mår vi bra. Take us for a ride. Rent trafikalt, der tør jeg faktisk godt at sige, at Los Angeles, det har været et rent mareridt. Til alle dem af jer, der ligger og kører sydover, gennem Hamburg og tror, at Hamburg er et nightmare, så kan I godt tro om igen, det her, det er 1000 gange værre. Det kan hurtigt tage 3-4 timer at komme fra øst til vest eller fra nord til syd. Los Angeles og også San Francisco for den sags skyld er jo kendt for deres smalle gader, og lige præcis derfor har man taget alternative køretøjer i brug lige her. Prøv bare at se den her brandbil. Den er total griner. Bag på den her trailer, der sidder der en, lad os kalde ham styrmand, og han sørger for, at den her trailer, den kommer med rundt om alle hjørner. Når nu vi er ved trailer, så lad os lige tage en praktisk snak omkring de trailer, de kører med herovre, fordi de adskiller sig en del fra dem, vi har derhjemme. Mange af de trailer, de ligger og kører med herovre, er bygget op på en helt anden måde end det, vi kender derhjemmefra med et fast chassis. De er nærmest selvbærende, og ned allernede bagerst, hvor akslerne er monteret, sidder der ligesom en slags to skinner, som man kan forskyde akslerne på, alt efter hvordan man ønsker tyngdepunktet fordelt på sin trailer. Personligt synes jeg, at det ser noget pindet ud, men det forklarer måske meget godt, hvorfor det er, at de kun må køre med 35 tons på fem aksler over here. Vi tager os ud af storbyen og begynder at køre østover ud igennem ørkenen. Og her, der begynder det for alvor bare at blive varmt. På vej mod Las Vegas nu, og vi er kørt fra LA, eller San Diego nærmere, her til morgen. Det er mega varmt, klokken 8 om aftenen, og der er 42 grader lige nu her. Afkysten hedder mærkeligt nok Death Valley, Dødens Dal, og der er sindssygt varmt. Alt hvad vi finder ud langs vejen, jeg lover jer, for par hver meter man kører, der ligger der et dæk, der er eksploderet og røget i stykker. Så det er nok den største udfordring, folk har derude. Jeg trykker tommerne for, at vi kommer hele vejen til Las Vegas i aften, for vi skal ned ad The Strip. Las Vegas er jo kendt som syndernes by, og det er ikke uden grund. Fordi her bliver der dagligt spillet for milliarder af kroner, og årligt så besøger over 40 millioner turister den her by. 10 af de 20 største hoteller i verden ligger her i Las Vegas, og der findes over 150 mega casinoer og alt i alt over 150.000 hotelværelser.
Med sine millioner af kulørte lamper og lysshows hele natten lang, så anses Las Vegas faktisk for at være verdens lyseste by. Og det er lige præcis derfor, vi også skal ned ad The Strip som hovedgaden for alle de her sønder dernede midt om natten. The Strip, som hovedgaden som sagt hedder, er næsten 7 km lang, og det er her, det sker. Det er ligesom om alle skal overgå hinanden med store, større og størst. Så jeg vil jo mene, at vi passer perfekt ind i det her scenarie med alt vores lys bag på bilen, og så er vi så klart størst. Det er bare for vildt. Jeg troede, der var mange mennesker på Times Square i New York, da vi kørte hen over den. Men det her, det slår alt. Personligt er jeg jo ikke så meget til det her spil om penge, og alle de her mennesker, og larm, og støj, og alt hvad der er i Las Vegas. Så vi beslutter os faktisk for at komme ud af byen hurtigst muligt igen. Fordi jeg har en drøm om at køre over Hoover Dam dagen efter. Hoover Dam er en kæmpemæssig dæmning, som ligger på grænsen mellem Nevada og Arizona og skaber nok det meste af alt det el, der skal bruges i Las Vegas. Vi valgte at gå en tur ud på motorvejsbroen for at få et syn af denne imponerende dæmning, som er 221 meter høj og 200 meter bred, og som stod færdig tilbage i 1936. Og så var det lige pludselig, at jeg måtte erkende, at jeg nok ikke får lov til at køre over den her dæmning med hele mit vogntog. Men når nu de siger, at jeg ikke må køre over med hele vogntoget, så kan jeg da vel køre over med trækkeren. Jeg får spændt af, og så sender jeg ellers Ragnhild afsted op på broen igen med kameraet, alt imens mig og gutterne tager en tur over dæmningen. Fed fornemmelse at køre over den her dæmning. Ser man ud til højre, så er der altså 200 meter ned, og ser man ud til venstre, så er der en kæmpe mæssig sø. Prøv lige at tænke, hvilket tryk der hviler på den her mur med den enorme sø, der presser ind imod det her bygningsværk. Vi skal videre, vi skal nemlig østpå, videre af Route 66, ud gennem stepperne, hvor tornadoerne de virvler. Ragnhild og jeg, vi har en drøm om at komme ud og se Grand Canyon. Men lige pludselig, så begynder jeg at tvivle lidt på, at den her drøm skal gå i opfyldelse lige præcis i dag. Fordi det begynder bare at stå ned i stænger. Men heldigvis, så har jeg ligesom de fleste andre mænd, en meget stadig kone. Og hun mener, at vi skal prøve at køre ud og se om ikke der er en mulighed for, at det klarer bare en lille bitte smule op. Og det gjorde det så. Og som altid, så fik hun ret igen. Så Ragnhild, Arne, Eirik og jeg hoppede på aftens aller sidste helikoptertur ud over selveste Grand Canyon. Arne. The Grand Canyon er en naturlig slugt, som er skabt af Colorado River, som i over 5 millioner år har ædt sig ned i undergrunden, og derved har skabt denne enorme slugt på næsten 450 km i længden. På sit bredeste punkt er selve den her canyon, altså slugten, 26 km bred. Og hold nu godt fast, det dybeste punkt er 1857 meter dyb.
I dag er Grand Canyon en nationalpark, og for mange af de indfødte er den stadig et helligt sted. Og det forstår man godt, når man hænger heroppe i helikopter i aftensolen, og den lyser, den har dals lugten op i de smukkeste røde farver. Normalt så er der ikke meget, der kan lukke munden på mig, men jeg må erkende, at det her det er større end stort. Og jeg tror kun, jeg har følt noget lignende allerførste gang, jeg så nordlysende danse op i det høje Nord-Norge en kold vinternat. Det er bare så stort på alle måder. En kæmpe oplevelse riger, vender vi tilbage til vores lastbil med et minde for livet. Men nu skal vi videre østover, fordi mit næste etappemål er selveste Scania USA. Jeg skal se, hvad Scania har gang i over here. Kunne du tænke dig at følge med, så like og subscribe, og så tag dem, du kunne tænke dig at komme afsted til USA med, eller som stadigvæk ikke har set de her afsnit. Bliv hængende på kanalen, så blinkes vi snart ved ude på selveste landevejen igen. Moine fra USA.